Sí, claro. Nemlig? Sådan der. Og det jeg rigtig godt kan lide at se, det er, at hun får den der hov, og så tænker hun så faktisk om. Det er ikke fordi, hun bliver ved med at prøve på den nummer 2, vel? Dygtigt! Der gik hovedpointen. Åh, hvilken en er det? Dygtigt! Godt!